Olé. Vi kan også lave den her. Nej, det kan jeg sgu ikke. Det kan ikke, når du pumper det, Niklas. Vi har det sjovt her. Hvorfor fanden? Ja, mit bukser røg af. Niklas, så må du få dem på igen. Det er sgu ikke med vores skyld. Christian, er der spaglænder? Ja! Prøv en baglænder. Det var akkurat igen, det der. Eller han er spaglænder? Nej, det var ikke en bold. Altså? Nu så jeg ikke ved. Nu er Jeg kan ikke lave baglænder, så... Han tager forlænder. Ja, du er begyndt at blive fuld nu. Så det går nedad, Nick. Jeg er beruset. Ja, det er tæt. Jeg kan også godt begynde at mærke det lidt. Jeg kan kun mærke det. Sådan halv. Jeg kan mærke det. Jeg kan godt mærke det, at vi svingede rundt på græsplænen, der også begyndte at få det lidt ondt i brystkassen. Jeg fik det lidt dårligt, men altså... Ja, jeg er mega klar. Er der nogen, der har noget imod, jeg pisser derovre? Nej, det er lige meget. Fuck, jeg kan forkert. Det er for langt tilbage. Hvis du kan kaste op så langt ind i den skov der, så du skal nok også pisse ind i den skov der. Altså, du gider ikke filme dig mere. Det er for dårligt, jeg gider ikke filme dig mere.